Hej, klokken er 23.23, og velkommen til Filosofi med Emil og Max her på Radio Fuldkorn. I dag skal vi diskutere, hvad meningen med livet er. Og Emil, du har en interessant idé om, hvad meningen med livet er. Ja, jeg tror, at vi er blevet sat på den her jord for at finde ud af, hvad meningen med livet er. Og det vil jo sige, at det så er meningen med livet. Men det er jo ikke sikkert, det er jo overhovedet ikke, jeg ved ikke noget om det. Så det kan også godt være, at der ikke er nogen mening med livet, og det er ligesom, at det der er mening med livet. Og hvis det er tilfældet, så er det nok ikke det bedste at tænke over det. Fordi så bliver man deprimeret måske, hvis der ikke er nogen mening med det hele. Så skal vi bare lade være med at tænke på. Men har du også en idé om, hvad meningen med livet er? Ja, jeg har tænkt på, at meningen med livet er, eller grunden til, at vi er blevet sat herned, det er fordi, at det er en test, og vi skal se sådan, hvor hurtigt vi kan nå at ødelægge den yndigt skabte jord, som er så pragtfuld og alt sådan noget, som faktisk er ret dejligt. Så meningen med livet er en test, en langvarig test over mange millioner af år. Men hvad tænker du så, der sender dig ned? Jeg tror, at det hele har startet med det der Big Bang, og så er der startet nogle mikroskopiske små væsener, som så er blevet... Det er jo meget uhyggeligt at tænke på. Det er sjovt at tænke på. Det er videnskabeligt. Ja. Og det er godt, og det er måske og dog, hvis det nu er det, min teori er, at hvis det nu er sådan, at der ikke er nogen mening, så kan man godt blive, altså det vil jeg gøre, hvis jeg tænkte over det, og det gør jeg jo også nu, ikke? Men jeg tænker ikke over det til hver dag. Hvis der ikke er nogen mening, så er det lidt ærgerligt, så er der ikke nogen mening ved at leve, og så kan man så godt begå selvmord. Men det synes jeg ikke, man skal gøre, bare fordi der kan jo også godt være en mening. Det kan også være en test. Det kan også være, at meningen med livet er 42, som nogen vil sige. Det er der nok en del, der vil sige, at meningen med livet er 42, fordi det kan jo også godt være. Eller det er velkommen. Ja, eller der er mange, der siger, at svaret på livets spørgsmål er 42. Men hvad spørgsmålet er, skal man ligesom finde ud af. Og ikke godt spørgsmål, hvad spørgsmålet er. Ja. Men ellers, hvis I selv har en idé om, hvad meningen med livet er, så må I gerne skrive det ned i kommentarerne. Eller ja. Eller ja. Ja, hvorfor ikke? Det kan vi da godt sige. Så tror jeg, hvis vi vil sige tak her for i dag. Tak fordi I lyttede med. Hej hej. Hej.